velkommen til denne her video. Simone har fået bagt kager nu. Må jeg se, Simone? Wow, hvor er de lækre. Prøv at se det. Har du også selv bagt kæmpebærsnitterne? Prøv at se, hvor vildt er, at den er så færdig indeni. Du burde altså blive konditor. Har du også selv bagt de der hæmbærsnitter? Ja. Hvad er det lækre. Vi skal lige have en klud. Og prøv at se den her kagemand, Simone, 26 år. Den er så lækker. Og denne her kagemand her, prøv at se den en gang. Simone, 26 år. Det er to forskellige kagemand. En med brun sviger, en med chokolade. Og vi er så glade for at kunne fejre Simones 26 års fødselsdag i dag. Og som sagt har hun ikke rigtig fødselsdag i dag. Vi holder det bare før tid. Simone har faktisk først fødselsdag den 22. november, samme dag som Holly. Det er bare sådan lidt før fødselsdag. Så ja. Jeg håber ikke, hun er glad for sin due på børnebordet. Det er okay, der sker ikke noget. Altså, den her, den kan jeg ikke ligge her. Nej. Men hvor mange? Ej, nej, jeg finder det, der ikke kan. Tror ikke, vi skal starte med 6 kære på børnebordet, fordi ellers får de bare sukker chok sådan her, ikke? Så. Ej, hvor ser det altså godt ud. Jeg bruger den tulade. Ej, Simone. Det er godt, der kommer gæsten, fordi der er mere. Ej, men det, Simone, nej, du burde altså seriøst blive konditor. Jeg mener det, skat. Du er virkelig god. Tænk, at du er 26 år lige om lidt, Simone. Hvordan føles det? 25. Hun prøver altid. Nå, Sofia, vil du fortælle, hvad der er sket indtil nu? Altså, vi fik kage. Vi har Simones fødselsdag på forskud, ikke? Ja. Hun har jo faktisk først den 22. november, men vi holdt den bare i dag, ikke? Og vi har prøvet at få ryddet lidt op, men det ser stadig lidt voldsomt ud. Men her var Simones gavebord. Masser af gode gaver fik hun. Står Simone 26 år, og der er blevet så meget kage tilbage, som jeg skal vise jer. Er det ikke rigtigt? Og så har det været smart at købe de der campingbord, fordi dem har vi lige kunne lave et langt vinkelbord hen i stuen, og vi har kunne klappe det sammen igen. Så det har været så smart, og Sofia er lige blevet fan af en hoppebold. Ej, jeg hoppede igennem ringen. Ej! Så her. Whoop. Og du er også klar. Igennem sådan her, mor. Og Sofia, du er da også klar til at gå i seng. Hvad er det, du har taget på? It's a beautiful day. Er det sådan, du sover med? Ja. Prøv at se. Der hopper sådan her. Eller der rammer. Der, hvis jeg hopper den længe. Der, altså. Der, igennem ringen. Og så ruller den hele vejen sådan her. Ej, hvor sjovt. Den lever ved sit eget liv, den hoppebånd. Herovre kan I se, der har været fuld gang i festen her med flag. Klokken er ved at være 20. Alle gæsterne er taget hjem. Alt det her blev der tilbage. Masser af slik. Masser af kagemand. Masser af frugt. Masser af hæmbærsnitte, som Simone selv har bagt. Masser af chips. Så super hyggelig fest. Hvis jeg ikke lige fik vist den kage, Simone havde bagt, så ser jeg det lige her. Det mener jeg også, jeg fik vist på videoen. Men det var chokoladekage og hæmbærsnitter. Og der blev også rigtig meget tilbage herude. Men jeg tror også, jeg viste det i starten af videoen. Jeg ser det lige her igen. Simone er fantastisk til at bage. Og igen herover er der kagemand tilbage. Og gæsterne har alle sammen fået kagemand med hjem. Og alligevel er der så meget tilbage. Smose, smose, smose. Hold op. Ja. Altså, jeg skulle prøve at have den her hoppebånd, og så må jeg ikke se. Altså, jeg vil gerne, men jeg vil ikke tage den. Og okay. Så skal vi se, hvad den var i den her. Ja. Nå, skal den ramme den ring? Altså, i den der? Nej, den skal bare finde den rent vej. Altså, skal den igennem hullet derovre? Nej, mor. Nå. Den skal bare... Jo, den kører så langt ud, så vil man gerne. Nå, må du ikke lige kalde på far med alle, så kunne vi lige sidde sammen og lige få et stykke kage her, kagemand. Og et stykke slik. Man er også lidt træt nu. Nu har der været gæster siden kl. 14, men det var virkelig en vellykket fest. Jeg tror også, Simone blev glad for alle sine gaver, og nu tror jeg, vi skal have et stykke kage, mand. Ej, jeg tror, jeg skal have sådan et stykke med smås i her. Kan vi lige kalde på far? Hvorfor skal jeg? Og så kan vi lige på far og Malle, så vi lige kunne sidde sammen. Jeg gider bare ikke have det slik. Det er sjovt, jeg har aldrig rigtig været fan af slik. Så jeg kan rigtig godt lide kage.
Jeg er ikke den store slikspiser, men prøv lige at se her. Der er masser af brunsvær i den kage her. Og så tager jeg altså også lige et stykke ansigtet her. Marcipanen, det er lidt sødt at skære den stykker, men hør du hvad nu, der er lige spist så meget. Mås et stykke. Så sidder jeg her alene og spiser kagemand. Håber, der kommer nogen og spiser med mig. Ja, ja. Jeg synes, det er sjovt. Kom og hjælp med at spise rester. Ja, det vil jeg rigtig gerne. Prøv lige at se, hvor meget brunsvær der er i den her. Prøv at se der. Det er en helt sø. Ja, der er bærene. Altså, det var godt den her gang. Ja, det var en god bær. Men hvad hedder det? Der er masser af kage tilbage. Hold da op. Larmer det for meget? Jeg gæsterne fik altså noget med hjem. Ja. Vi glemte at spørge mor og mor for at lause, men... Jeg er stadig meget tilbage, vil jeg sige. Ja. Ej, jeg skal lige have det der. Vi gør efter det gode her. Mm, Sofia, kom og spis. Du er sød, du spiser frugt. Mm. Det er også meget bedre end alt det her sukkerkage her. Mm. Ja. Var I taget ud at lege? Ja. Var I ude at lege? Ja, en gang, og så gik vi ind. Var virkelig meget god. Er du gode på her? Prøv at se der. Ja. Det var nogle ordentlige kagemænd, vi fik købt, hva'? Det ligner lidt af vandmelon. Men jeg synes også, melon er godt. Melon er også godt. Mange kalder det her for en vandmelon. Jamen, det er det ikke. Det er en kælder melon, tror jeg. Ja, vandmelon, det er sådan en anden farve. Jeg synes, det er godt, der ikke er nogen kerner i. Det er rødt. Vandmelon. Og der er også kerner. Så det her, det er en honningmelon. Den gule. Men det var ærgerligt, det kan mig ikke, vi har ved. Vi skulle have taget nogle billeder af dag til fødselsdagen. Ja. Har det ikke altid virket? Jo. Jo. Du har virkelig mærket, Sofia. Mor, jeg kan godt det ananas, men jeg kan ikke tåle det, mine læber, de svir. Og det kan jeg heller ikke. Men jeg kan godt lide det. Ja, det også mig. Men jeg kan faktisk heller ikke tåle ananas mere. Men det smager godt. Ja. Men det er mærkeligt, jeg kan heller ikke tåle ananas mere. Jeg elsker også ananas. Mor sagde sidst, at du gør kras ind i munden. Det er så ærgerligt. Jeg har altid kunne tåle ananas, så de pludselig kunne ikke tåle det mere. Jeg kunne tåle det, ligesom jeg var 5. Men det er rart at se, at du kan lide frugt. Mm. Nå, tusind tak, fordi I så med på den her aftenvideo. Mm. Bare lige en hurtig video for at vise jer. Ja, lidt for i dag. Men tak, fordi I så med. Husk at abonnere og give videoen et like. Vi ses igen i morgen. Tak, fordi I så med. Hej hej.